Sådan der! Get in! Get in! Ja! Jeg hedder Niels Rasmussen, jeg er kæmpe AGF-fan, og jeg er 53 år. Kom så, yeah! Den, jeg har i nakken, det er faktisk en gave. Og så har jeg selvfølgelig dem der. Det skal alle mennesker have. Tak, Benny. Den ultimative straf er hjemme ved mig for børn er jo, hvis man ikke opfører sig ordentligt, så kan man få en Brøndby-tatovering. Jo, satte du tige, mand! Det startede med, at min mor tog os med på stadion. Så når der lige var en 100 kroner sal ekstra i punkten, så tog vi derud og hyggede os. Det er jo følelse. Det er det. Sådan er det. Den vigtigste vej i byen, stadionet. Se, hvor dejlig stadion der kan. Hvad så? Så er det nu! Alle legenderne, de går derovre. Andersen! Så er det nu! Kom så, det vi! Altså, man kan sige med kampen i dag i hvert fald, der er det meget, meget vigtigt, at vi vinder. Ja, det må, nu må jeg ikke håbe, min kone hun hører det, men det er næsten ligesom at få et barn, ikke? Det er jo sådan, det er jo en livsstil på en eller anden måde. Når jeg dør, så håber jeg, at de kører mig herud foran, så kan de smide mig i havnen bagefter. Jeg stopper med at være AGF-fan, når jeg dør. Sådan er det.